Det var også Christian Kip, der gik derhen. Og sikke tyk, han er blevet. Han bestiller helt aldrig noget. Han er ikke spor i træning. Den idiot. Han kan slå os alle sammen, hvis han vil tage lidt fat. Ja, han er bumstærk. Ja, jeg har set ham køre de sidste 200 meter på 11.9. Ja, hvis bare vi samler nerven lidt og træner ordentligt i 14 dage, på en chance blive Danmarksmester. Jeg har taget et iskage med til dag. Tak. Værsgo. Men nu er jeg tilstrækkeligt kold. Det var en ære, du ser ud i ansigtet. Har du skiftet gear? Ja, jeg har. Du er fjols, Christian. Hvornår har du opdaget det? Lige nu. Arh, det er en skam, du opdager det så sent. Ellers kunne du måske have lavet det om. Der er tid nu. 14 dage. Til hvad? Til Danmarks mesterskab skal køres på cykelbanen. Hvornår er du begyndt at interessere dig for cykelløb? Lige siden du havde den ære tilbydt mig et frit, kvidrende forhold. Men jeg tror nu ikke, at det fører til noget. Ja, det kan du bare lade mig om. Nej, for jeg kan nemlig lide det. Men jeg kan ikke lide, du er en drivert. Ja, hvad fanden bliver du derinde? Du har jo kørt de sidste 200 meter på 11.9. Hvis bare du træner ordentligt i 14 dage, så kan du slå et værle sammen. Hvor i alverden vil du det fra? Ja, det rarer ikke dig. Men det rarer mig, at du er en slagsvans, der ikke gider bestille noget og udnytte de chancer, evner du har. Du ved vist ikke, hvad det vil sige, at jeg skulle op hver morgen og træne. Nå. Det kan være, at din mor ved det, for hun må hver morgen op at træne i vaskeballen. Men nu skal det også være løgn. Nu skal du skille din anden hånd, min dreng, for ellers er det natten med os to. Nat med os? Jamen, det er jo det, jeg hele tiden har stilet hen imod. Så stiler det væk. Nu stiler du kun mod én ting, og det er... kilo på. Nu har han været hver morgen de sidste 4 dage. Ja, hvis han bliver sådan ved, så bliver han farlig, Valdemar. Ikke for mig. Jeg har aldrig været i en form, som jeg er nu. Det er en varm en. Nu må jeg have en bajer. Det eneste, du ikke må have, når du træner, det er bajer. Du kender det ikke. Du ved ikke, hvordan det staves. Her er noget tykkegummi. Tykkegummi? Jo, jo, ikke noget brød. På det igen. 8 omgange på 4,3. Så skal du få et kys. Et kys? Åh, oh, så omgang for et kys. Det er sgu det med. Nå, jeg vidste ikke lige netop, hvad dig... Vil du nu se, om den ølkasse på sejlen igen? Der er mindst 50 bajer for maden nu.